Jeg er meteorolog, og det er skidespændende. Men det er godt nok også ved at blive lidt for spændende at lave vejrudsigter. Og især, når jeg sådan tænker på, hvordan det må blive fremadrettet. Jeg sad her for et par uger siden og kiggede på nogle byer nede over Grækenland og tænkte, det er jo ikke meningen, vejret skal være sådan her. Så det er jo i stykker. De byer der, de burde ikke være så kraftige. Og det er ikke fordi, vi ikke har set kraftige byer før, det er ikke fordi, vi ikke har set hedebølger før, det er rigtigt nok. Men med den hyppighed og den intensitet, vi er, så lad være med at tale om klimaforandringer som noget, der kommer i fremtiden. Det er her allerede. Det ser vi. Men herhjemme, der rykker vi jo først, når 80% synes, at vi skal gøre noget. Så det kommer vi nok ikke så langt med. Men vi skal heldigvis ikke kun rykke på klimaet herhjemme. Der, hvor vi virkelig kan rykke noget, det er Europa. Det er både her, hvor der er mere udledning at flytte på. Det er også her, hvor vi kan arbejde sammen imod ulige konkurrence mellem staterne, hæve standarderne og skabe noget, som resten af verden faktisk også kan se, er det bedste at gøre for dem. Så kære partifæller, når I er lidt trætte af regeringens manglende klimahandling, vi så ikke hjælper med, at vi får spredt budskabet om, at vores muligheder for klimahandling heldigvis ikke kun er nationale, men også europæiske. Jeg synes, vi forfalder til at tale om klimahandling som noget, der primært er nationalt. Men det er altså der i Europa, at vi for alvor kan lykkes med klimahandlingen. Tak.